Her på Gladsaxdagen har man mulighed for at opleve rigtig mange spændende ting og sager. Og en af dem, jamen, dem har vi lige haft besøg af, nemlig Gladsaxegarden. Og ja, til at starte med, vil jeg godt have jeres navn. Jeg hedder Rebecca, og jeg hedder Effie. Hvor mange år har I været med i Gladsaxegarden? Mange. 8, tror jeg måske. Jeg er gået her i 5 år nu. Ja. Hvad fik jeg egentlig til at gå ind i Gladsaxegarden? Jeg tror, det var faktisk min storebror Sebastian, der startede, og han var faktisk også den første dreng i garden. Og derfor skiftede de navn til Gladsaxegarden i stedet for Pigarden. Men han blev ikke helt... det var ikke noget for ham, men så kom jeg med på gang, og så synes jeg, det var mega sjovt. Så det var ligesom via min bror, at jeg startede ikke i garden. Så der er de her sommerferieaktiviteter, som man kan lave i garden. Vi har lige haft den igen. Og det prøver man, og det er sådan for børn fra mellem 5 til sådan 10 år. Og der prøver man bare sådan, hvordan det er at gå i en garden. Man marcherer lidt, man spiller lidt musik, og det synes jeg bare var helt vildt sjovt. Og så startede jeg. Og har I trukket andre med ind i Gladsaxegarden der? Ja, jeg har haft nogle af mine veninder hernede. Nogle enkelte af dem har startet her og gået her i nogle år. Men ellers så kommer vi fra mange forskellige skoler, og det er også noget, der er ret fedt, det er, at vi har et andet fællesskab på kryds og tværs af skolerne, så vi ikke ser hinanden hver dag.
Ja, så jeg har nogen fra sådan forskellige årgange på min skole, men jeg har ikke... Altså nu er vi venner, ikke? Men da jeg startede, så havde jeg ikke nogen venner fra garden. Hvad siger I jeres kammerater til, I er gardere? Altså det er meget... Det er jo lidt gammeldags, det her med at være garder, og det er ikke så normalt som f.eks. at spille fodbold eller gå til tennis, så folk bliver selvfølgelig lidt overrasket og har mange spørgsmål til, hvordan det er at være garder. Men så har det altid med et smil, og selvfølgelig vil jeg gerne fortælle dem om, hvordan det er, fordi jeg vil gerne dele det her budskab ud. Men det er klart, at det er ikke så normalt som 15-årig at spille garder, men det, lige, altså, det betyder ikke noget for mig i hvert fald. Hvordan er det så at være garder? Det er rigtig fedt at være garder. Jeg synes, det er mega sjovt. Der sker også mange ting, og jeg har vildt mange fede arrangementer, og har et mega godt fællesskab, så jeg synes, det er mega fedt at være en del af Gladsaxe Garden. Og hvad med dig? Altså, jeg synes også, det er sådan helt vildt dejligt, fordi altså, det er nok nogle af mine bedste venner, ikke? Sådan, vi er meget tætte, og ja, jeg er meget glad for det. Og hvad siger dine venner ellers til, at du er garder? I mean, jeg tror... Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke spurgt den, men jeg tror, de har det sådan lidt, ja, yeah, jeg tror, de er lidt ligeglade, men de har også sådan spurgt ind til det en gang imellem. Nu har I det rigtig fedt og rigtig sjovt, og nu er det jo så gudslov en dag, hvor det ikke er super varmt, fordi vi har jo haft nogle gladsaksdage, hvor man simpelthen bare svedt trænde. Men I ser jo også ud til altså, alligevel at have det varmt. Den der uniform, det er ikke sådan lidt for meget en gang imellem? Altså, jo, altså der er mange lag, ja. Så det kommer meget an på vejret, men vi har for det meste altid fuld uniform på. Det er kun, hvis det er altså, virkelig, virkelig varme dage, at vi får lov til at tage jakken og hatten af. Men ellers så er vi, så har vi fuld uniform på hver gang, men de er varme, specielt hatten. De er jo kaninpels, så de er rigtig varme at have på om sommeren. Så det er både vinter- og sommeruniform, I har der? Ja, yeah, den eneste forskel er, at vi tager flere strømpebukser på, ja. Simpelthen fordi vi fryser om benene, ikke? Og så tager vi varmt tøj på ind under jakkerne, fordi det ser man jo ikke alligevel. Og så har vi jo også en nisseuniform, som vi bruger til jul, hvor at, yeah, vi bruger den til julearrangementer, hvor vi så også har varmt tøj på ind under. Men ellers så er det den her uniform, vi bruger hele året rundt. Vi fortalte lidt om, I har forskellige arrangementer, I også er med til, og jeg ved, I var til et særligt arrangement. Hvad var det for et arrangement, I var til? Har det været Danmarksmesterskaberne? Vil du fortælle lidt om, hvordan det var? Ja, altså i år så blev det holdt i Skive, og der var vi der i sådan 4 dage. Det var meget hyggeligt, fordi der var også mange andre garder, som man kunne møde. Og vi har snakket med Vedbæk for eksempel. De var meget venlige. Ja, yeah, altså det er fedt at have sådan en garderfællesskab, fordi det er ikke så, vi møder jo ikke til hverdag nogen, som også bliver garder, så når man er sammen på den måde, så er det mega hyggeligt, og man bliver meget inspireret af hinanden også, og så er det sådan lidt ligesom lejerskole, man bor på en skole og er sammen hele døgnet rundt og spiser sammen og sammen, så det er mega fedt at have de her store arrangementer også. Og det her DM i Varsi, hvad var det, I skulle deltage i? Sådan, altså, hvad var det sådan marts, eller var det bare, I skulle spille, eller hvad gik det egentlig ud på? Vi har vi var med i bymarchkonkurrencen, hvor vi går gennem Skiveby, og så var vi i tambourkonkurrencen, koncerten, som er fløjte og tromme. Og det er første gang, vi prøver at være en del af ligesom voksenkategorien. Vi har været med nogle andre år, hvor vi har deltaget i deres juniorkategori, fordi at vores aldersgennemsnit ikke har været højt nok. Men det har det været i år, så vi har deltaget i det rigtige DM. Og det har været lidt mere spændende. Men vi er også ret stolte af den præsentation, vi har lavet, når vi spiller med nogen, som er meget ældre end os. Og hvordan klarede I det? Vi klarede det faktisk rigtig godt, i hvert fald i vores koncert, som vi var meget, meget stolte af. Det var et svært stykke, vi havde øvet os på i lang tid, så vi var meget stolte over det, og vi synes også, det gik rigtig godt. Og det var et af stykkerne, I spillede for os nemlig. Hvad var det? Ja. Var det det første, eller det andet, eller tredje? Det var faktisk alle tre. Alle tre, okay. Ja, der var lidt forskelligt. Der var græsk march, og så var der Balkan march, som er blevet komponeret af en af vores gamle musiklærer. Og så nummer, der hedder Skatteøen, som er en gammel sang fra en musical, sådan en medley. Så det var de sange, vi spillede til koncerten. Er I egentlig fra hjem med klaver, eller har I bare sådan stille og roligt fundet ud af, at det var sjovt at spille instrumenter? Altså,
Ja, jeg spiller trommer og trompet, så det er de eneste instrumenter, jeg spiller lige nu. Men du er ikke opdraget med musik altså i hjemmet? Nej, ikke rigtigt. Det var først, da du kom i garden? Ja, altså, der har lige heller været særlig meget... Ja, vi har hørt meget musik derhjemme, men ingen af min familie spiller musik, så det er sådan lidt... det er kun mig derhjemme, der spiller musik. Og hvad siger du til det? Det synes de er rigtig dejligt. Altså, jeg kan også lære dem nogle ting, og min far, han spørger også tit ind til, hvordan det er at spille musik, ikke? Men det er jo en mega fed egenskab, og det er jo lidt ligesom et andet sprog, også alt det her med noder og sådan noget, så det er mega fedt, at man også kan lære sin familie noget nyt. Ja, så eller. Hvor gammel kan man egentlig blive i Gladsaxegarden, før man ikke må sådan deltage i den, hvis man kan sige det på den måde? Vi har ikke rigtig noget... Nej, der er ikke rigtig nogen sådan specifik alder. Altså, jeg er 12, hun er 15. Ja, jeg er 15, som er det ældste, vi er nu, ikke? Så vi ligger sådan... ja, de yngste, de er så nok første klasse. Og så vi går så i 9. Eller, ja, jeg går i 9. Så det er sådan folkeskolealderen lige nu, ikke? Men hvis vi kigger nogle år frem, du er 15, hvis vi kigger, når du er 18, 20 år, vil du så stadig være Gladsaxegarden? Det kan godt være. Jeg tror, jeg tager det lidt, som det kommer. Det er jo meget... det er jo lidt ligesom en holdsport. Altså, vi bliver nødt til virkelig at alle sammen give noget, så vi tager det lidt, som det kommer. Nu er vi selvfølgelig nogle gange altså, færdige med folkeskolen, så vi skal se, hvad der så skal ske. Men vi tænker mest over nuet og prøver at tage det, som det kommer. Så vi skal blive forbavs om 3 år, så stadigvæk ser dig her i Gladsaxegarden. Det ved man ikke. Ja. Måske. Vi tager det, som det kommer, og snakker om det sammen. Og det har du også tænkt, der kan næsten regne ud? Ja, jeg har nok tænkt mig at blive et stykke tid mere. Ja, du har jo ligesom et par år endnu, så jeg kommer op til de 15. Ja, men man skal jo også på gymnasiet, ikke? Og måske på efterskole, og så også en uddannelse, hvis man har lyst til det. Ja. Så. Ja. Det kan godt blive lidt sværere i længden, når vi rykker os, fordi vores jo alder er jo lidt forskellige, så derfor er der jo nogen, der kommer videre lidt hurtigere, og så skal vi finde en balance i det. Og det synes jeg, vi er gode til at snakke om, og så være realistiske i forhold til fremtiden. Så det er helt klart noget, vi tænker over, men vi nyder det bare og har det mega sjovt, så længe at vi er sammen. Kunne man forestille sig, at for eksempel du, når du er 18-20 års alder, du så bliver hjælpelærer sådan i Gladsaxegarden? Ja, det kunne godt være. Jeg ved ikke, om det lige er musikken, jeg skal fortsætte med resten af mit liv. Men jeg vil helt klart gerne dyrke det. Jeg synes, det er sjovt og spændende. Og også når vi jo er til de her musikshow, så er vi jo instruktører og hjælper de små med at lære. Og det er jo også mega sjovt at kunne give den viden videre og lære dem det. Tak fordi I havde tid til at snakke med os, og tak for skøn musik. Fortsat god dag. Tak.